bruger tænk at teste vakuummaskiner, og jeg vil her vise, hvad man med fordel kan vakuumere og hvordan man gør. Ost er en af de fødevarer, man med fordel kan vakuumere. Dels så er det nemt at portionspakke det, og dels så mindsker man risikoen for bakterievækst ved at vakuumpakke det. Jeg tager en pose, der er beregnet til at vakuumere med, og så tager jeg simpelthen mit ost her og putter den ned i. Og så putter jeg det ind i maskinen. Lukker til og trykker på knappen, der får det til at suge luften ud. Og så har man et stykke vakuumeret ost. Har du en bøf, du gerne vil fryse for eksempel, så kan man også med fordel vakuumpakke den, inden man putter den i fryseren. Så man tager simpelthen sin bøf og putter den ned i posen og vakuumerer den. Nu har jeg vakuumpakket den her bøf, og det som maskinen grundlæggende set gør, det er at suge alt luften ud af den her pose, forsegle den, og så har du simpelthen et iltfrit, lufttæt miljø herinde, hvor der hverken kan trænge noget ind eller ud. Og det gør, at du kan forlænge holdbarheden på dine fødevarer, fordi bakterien har svært ved at vokse inde i sådan et miljø her. Desuden så kan du bruge den til at for eksempel marinere en bøf. Du kan bruge den til at fryse dine ting. Hvis du putter dem i fryseren, så kan de holde længere. Og så kan man også bruge det til den her tilberedningsmetode, der hedder sous vide, hvor man i sådan en vakuumpakke putter sit stykke kød for eksempel ned i et vandbad ved en bestemt temperatur og tilbereder det over noget tid. Så får du en perfekt bøf. Fødevarer med meget væske eller hvor der er meget luft i, kan være svære at vakuumpakke. Og nu skal jeg vise dig hvorfor. Vi har nogle hindbær her, som jo kunne være rare at gemme, hvis man ikke lige spiser dem på dagen. Putter dem ned i vores vakuumpose her, og ind i maskinen med dem. Og der kan vi simpelthen se, at bærene de splatter helt ud, fordi de bliver mast af denne her vakuummaskine, når den suger al luften ud af dem. Man kan med fordel vakuumpakke sit brød, for derved at forlænge holdbarheden af det. Men hvis man for eksempel har kager med meget luft i, kan de godt være svære at vakuumere. Og det skal jeg vise dig hvorfor. Vi har en muffin her, som jeg vil prøve at vakuumpakke på vores maskine. Og jeg putter den i, trykker til og vakuumerer den. Og her kan man tydeligt se, hvorfor man ikke skal vakuumere en muffin.